Vi er i dag ude på Hvidovre Hospital, hvor vi skal vises rundt for regionsrådet og se de forskellige ting her. Hvidovre Hospital er et rigtig godt eksempel på et hospital, som er meget effektivt, og hvor at teknologiudviklingen ikke kun giver ekstra udgifter for hospitalet, men også kan give rigtig mange besparelser for hospitalet. Men vi skal ned og se deres transportsystem, og så skal vi ned og se deres laboratorier og så en enkelt afdeling. Det vi ser her er containersystemet under Hvidovre Hospital. Det bliver bygget sammen med hospitalet og sikrer, at patienterne får maden, når de bestiller den, at der kommer rent linned og kitler frem til personalet. Det fungerer sådan, at der kommer at der er små elevatorer, der sender det, der har indholdet i containerne op til afdelingerne. Systemet her sparer rigtig mange portørtimer for hospitalet og arbejdsskader ved ensidigt gentaget arbejde. Ensidigt gentaget arbejde er også noget, vi finder i laboratorierne, hvor laboranterne bruger meget tid på at skrue hætter af og på og male petriskål normalt. Men her har vi simpelthen en maskine, hvor man sætter prøverne ind i den ene ende, og ud i den anden ende kommer alle svarene, og dermed får man også besparet både tid og hænder. Det er rigtig fedt at få lov til at komme rundt og se arbejdsgangen ude på hospitalerne, og her på Hvidovre har vi i hvert fald set rigtig mange specielle ting, som man godt kan overveje, når man skal til at bygge hospitaler for fremtiden.